Men de har skrevet sange, og til at hjælpe dem med at skrive sangene, har de haft Andreas, som står derovre. Og vi er nu kommet dertil, at første A er færdig med at skrive deres sang. Så det vil de gerne synge for os, og vi synger den ene gang, hvor vi hører dem. Og bagefter, så synger vi en gang mere, hvor vi hjælper dem med at synge. Så det er altid spændende. Det er det, der hedder en uropførelse. Det er en premiere. Det er aller første gang i verdenshistorien, at denne sang bliver fremført for et publikum. Så tag godt imod første dag.
Tusind tak til første A. Kan I have en rigtig, rigtig